Sådan der. Skal jeg bare hælde det i? Jeg filmer, by the way. Ja. Jeg finder et. Så jeg vil lige bruge ske, og så smøre det ud. Smør det. Uhøfligt. Så med det her. Wow! Hvad har I lavet? Hvad har I lavet? Det kommer ud. Yeah! På mine pomfritter. Nå ja, det havde jeg også på mine. Det er fucking underligt. Bro, jeg spurgte ikke om et fucking opskrift. Jeg vil bare gerne Føles at lave en lort. Eller når man er på toilet. Er der ikke nogen lyserød krømmel? Nej, det er den, vi skal bruge. Her fik jeg den. Oh my god. Hallo, jeg kan putte det her på. Men det... Så! Yeah! Hvad med det der? Nej, ikke putte krømmel. Se! Godt det. Så skulle jeg bare holde en kniv. Er den i gang? Ja. Yippie! Skær! Skær for helvede.